Leder du efter en sikker, underholdende læringsapp? Med over 30 forskellige kategorier kan dit barn starte deres sjove læringsrejse. Oversat til over 40 sprog, hvilket gør læringsrejsen lettere og glattere. B, C, D. Oplev ABC'erne. Hvert bogstav er et sjovt spil for dit barn at spille og mestre. D for dog. F for fish. R for rabbit. Klar til at skrive? Sporingssektionen hjælper dit barn med at mestre hvert bogstav og tal for bedre håndskrift. Hippo, horse, kangaroo. Tid til at mestre ordforråd. Dit barn vil lære over 500 ord for at opbygge et stærkt engelsk fundament. Gå ud over engelsk ordforråd. Matematiksektionen underviser i essentielle færdigheder som tælle, lægge sammen, trække fra og sammenligne. Er det alt? Selvfølgelig ikke. Slip dit barns kreativitet løs med vores smukke malebog. Dit barn vil huske og mestre hvert ord takket være de interaktive sjove spil i hver kategori. Submarine. Dit barns sikkerhed er vores topprioritet. Appen er COPPA-kompatibel og indsamler ingen personlige data. Ser du stadig med? Download appen nu og lad den sjove læring begynde.